åbne døren til det nye rådhus. I dag, hvor der er open by night, og der er rigtig mange mennesker i byen, det er en fin anledning til at byde alle borgerne indenfor i jeres nye rådhus. Vi vil opleve, at rådhuset det er så nyt. Det er næsten kun betonkonstruktionen, der stod tilbage for 1,5 år siden, da renoveringen den gik i gang. Beslutningen om at renovere det 30 år gamle rådhus tog vi et langt politisk tilløb til. Men da vi fik vendt stenen og mulighederne, kom vi frem til, at renoveringen ikke var overflødig, men nødvendig. Vi har et rådhus, vi ikke måtte bruge på grund af 8 påbud for arbejdstilsynet. Vi manglede plads til administrationen efter kommunesammenlægningen. Vi har brug for at rejse af nyt grønt fyrtårn i energikommunen Frederikshavn. Og derfor var det en fornuftig beslutning. Den var modig, men den var rigtig. Vi har investeret i et moderne rådhus, der åbner sig imod verden. Et hus, hvor Borgertorvet både er et mødested for borgerne og et forbindelsespunkt til bibliotek, kunstmuseum, svømmehal og rådhuscenter. Vi har investeret i et demokratisk rådhus, hvor vi politikere har fået gode vilkår for at mødes, for at arbejde og for at træffe beslutninger. Vi har investeret i en sund, moderne arbejdsplads med luft, lys og flydende grænser, hvor fysikken endelig kan tilpasses nye opgaver og arbejdsformer. Vi har investeret i et grønt rådhus, et energiklasse 2-hus, hvor energiforbruget per medarbejder er reduceret med 60%. Lokale håndværkere fik mulighed for at øve sig i at energirenovere i stor skala, og dermed øge chancerne for at byde ind på energirenoveringer, både i og uden for Frederikshavn Kommune. Som det ofte sker, når man bygger om, så dukker der overraskelser op. Der var 3 overraskelser, der gjorde, at byggeriet det kostede en smule mere, og det tog lidt længere tid. Det viste sig, at der var lidt mere end 3 km forurene fuger, som skulle skrabes ud med håndkraft. Der var olieforurene jord, som skulle flyttes lige her nedenunder, som borgerservice er i dag. Asbest i de gamle facader, som skulle håndteres meget varsomt. Alt i alt har renoveringen kostet 95 millioner, eller omkring 8.000 kroner per kvadratmeter. Og det er omkring det halve af, hvad et nyt det kunne bygges til. Jeg kan forsikre jer om, at rådhuset det allerede er i fuld gang med at tjene investeringen hjem. For eksempel så forsyner solfangeren på taget rådhuset med varme og varm vand og køling. Og det er der brug for lige nu her. Overskydende varme det sendes direkte ud i fjernvarmenettet og gør gavn andre steder. Vi har fået et fyrtårn, der lyser grønt langt ud over kommunegrænserne. Helt til Shanghai, hvor de gerne vil lære, hvordan man renoverer energirigtigt. Det var lige før, at snoren den skulle have været grøn, men der er nogle traditioner, som vi skal holde i hævd og ikke lave om på. Når jeg nu skal klippe snoren over, så er alle hjertelig velkommen til at træde indenfor i det nye rådhus. Der er gratis rundvisning hver kvarter fra kl. 16.30, og det skal I alle sammen være velkommen til. Når nu snoren den er klippet over og døren bliver lukket op, så vil bælsen, der står der, gå ind på trappen, og de vil synge for os, når I alle sammen lige er kommet ind. Og det er I hjertelig velkommen til. Thank you.
rådhuset åbne, og velkommen indenfor. Så er det, der sker.